Så det her er Anakkekilden, og den munder ud i Ørnsø. Og det er simpelthen en kilde med helt rent vand, som løber her i Silkeborg. Og det er sådan, at den pumper 750.000 liter vand i døgnet. Og det er 100% drikkeligt. Vi lige prøver at gå op her. Det er fandme smage. Og det har en konstant temperatur på 7 grader. Og det er jo lidt morsomt. Vi prøver at kigge indenfor her. Fantastisk.